Hey folks, was ist denn mein Minus? Ich spiele nur kaum Levente Illusion. Richtig, ich spiele als genau das Snack. Halt, der Kiff. Ich genau das Snack am nur Minecraft. Und kriege die da Minecraft. Ich gerne bestimmt Day, wo ich gespielt habe. Ich genau das Snack am. Der liegt auch immer ud på. Na, kør! Så man får i kasser. Dem skal man sætte sammen, så de bliver større. Og lige de to ens køer, de bliver sat sammen. Så bliver de til en større ko. De har to af de større køer, som dem her, de her to her, så man sætter dem sammen, bliver de til en endnu større ko. Og så er der egentlig bare det, så skal man have dem til at lave penge, eller det vil sige, at man tjener penge på deres lort. Så I kan se her, at man kan få kasser at være 10 eller være... Og 7. sekund vil jeg give 10 millioner. Eller den der, den tjener flere penge til os. Det er meget dejligt. Sådan. Og det her gider vi ikke. Se her. Hernede. Der er køer. Dem kan man købe. Så hvis vi gør sådan her, så køber vi mega mange af dem. Så går vi herop. Så der er mega mange af dem. To dinosaurer, så bliver sat sammen og bliver til en blomsterkrukke. Så. Se. Nu har vi lavet en ny ko. Det er en, der... Prøv at kigge, hvor stor den er. Nej, du må ikke få min ko. Ikke sådan der. Du får fandme ikke nogen af mine køer. Gider jeg ikke. Skal vi bare have den her til at lave nogle lorte. Og så får jeg gang med at sætte en ko sammen. Så rykker den der op, så. Så det er de der fugle, der kommer og laver lort. Jeg gider da ikke give dig nogen. Hvad er nej. Prøv, jeg er dum, eller hvad? Jeg er ikke nogen gol, jeg gider da ikke give dig køer. Og diamanter, der kan man så se. Der er man køber. For hernede. Så ser vi lige en video. Og når vi ser, så har set den video, så tjener vi dobbelt så mange penge på deres lort. Og det er mega fedt. Så tjener vi mega mange penge. Men der var lige det omkring Minecraft-dagen. Hvad for en dag skal vi spille det på? Det vil jeg nemlig gerne have videre, sådan så jeg kan lave det til næste gang. Så væk med dig. Så har vi sådan en ko. Tjener vi rigtig godt med penge lige nu. 15.000 per sekund. Nu tog du en ko. Får jeg åbenbart rubiner for det. Jeg ved sgu hvad heller. Jeg vil hellere beholde min kø i stedet for at have rubiner. Jeg aner ikke engang, hvem kan bruge de der rubiner til. Uæj! Jeg kan lave rumkøer.
Fuck, no bye. Zum Duschen, Ruby. Ey. Ja, det er et mere fedt spil. Jeg tror, det bliver sådan i morgen, vi skal lave den der Q&A, skal der er Emil. Fordi at vi har rundet over de 20 subs, vi har rundet de 26 eller 27 subs, tror jeg. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Du får den ikke. Får den simpelthen ikke. Jeg gider ikke at give dig noget. Jeg vil ikke give dig nogen. Men ja, jeg vil bare sige rigtig mange tak, fordi I så med. Husk, subscribe, abonner, like, skriv kommentarer og dislike. Vi ses, siger.